CEFU, Center for Overvægt, er for dig, som gerne vil tabe dig. Vi tilbyder kurser og terapi, som fokuserer på de psykiske bagvedliggende årsager til overvægt. Vi starter et kursus den 27. januar i Butterfly Fitness for kvinder, som hedder Når det ikke handler om mad, men om følelser. Vi skræddersyr forløb, så det passer til dig, og du er altid velkommen til at ringe til os eller kontakte os og høre nærmere på rådgivning og et uforpligtende tilbud. Du kan finde os på cefo.dk, cefo.dk. Du kan også komme til gratis foredrag. Det sker den 13. januar kl. 19 på Butterfly. Her kan du få svar på, hvorfor det er så svært at tabe sig, hvordan du opnår et sundt og varigt vægttab, og hvad forskningen siger omkring vægten og spisning på følelser. Du får også mere info omkring vores kursus. Du kan tilmelde dig på cefo.dk. Vi ses.